Det her er Lighthouse. Det er ikke en bygning. Det er et monument, udformet af sine egne omgivelser. Eller noget af den stil. Det er i hvert fald et imponerende stykke arkitektur. Her træder du ind i en simpel ligning, hvor linjer og vinkler helt enkelt bare giver mening. Forestil dig en hverdag her. Måske smager morgenmaden bare lidt bedre, når den indtages lige efter en morgendukkert. Eller måske bare ved tanken om, at man kan gøre det. Træder vi et skridt tilbage og betragter helheden, ser vi, at ikke bare bygningen, men alt omkring den er skræddersyet til et liv, der bare er lidt mere komfortabelt. Her er man omgivet af ro. En ro, der omslutter en og giver plads til de vigtige tanker. Så kan du se dig selv her? I så fald kan du altid kontakte Danbolig i Aarhus. Vi har været på projektet siden dag 1 og kan hjælpe med at finde den helt rigtige bolig til dig. Men skynd dig. De boliger, du har set i denne præsentation, er nogle af de sidste, der er tilbage.